Hej. Hej! I dag holder vi fest. Og ved hvorfor? Det er fordi, vi er færdige med vores stjernedesign for 2021. Der er 3 stjernegrupper, vi har designet i år. Og vi vil altid gerne prøve at lave noget enkelt, Hanne, ikke også? Jo. Det siger du altid til mig. Det skal være enkelt. Og det skal det, fordi der er mange begyndere, der gerne vil lave stjerner. Hvad er det, der gør Betlehem-stjernen helt særlig, Hanne? Det er jo, fordi den er så enkel. Den har kun 4 takker. Det er faktisk en ny Det ting. er første gang, vi har prøvet det, ja. Og så har den jo nogle rigtig flotte mønstre, der ligesom danner nogle hjerter. Man kan både lave dobbelthjerter og enkelthjerter. Vi har snakket om, når vi har hængt den op, at den er så harmonisk. Ja. Den er flot i gruppe. Og det har jo noget at gøre med, at der ikke er kommet for meget på. Nogle gange kan man godt komme for mange ting på. Og her er den lige tilpas, synes vi. Den anden stjernegruppe, vi har lavet design til, kalder vi Cassiopeia. Og der er 4 stjerner og lidt variationer. Vi leger med mønstre, der er spejlvandte, ligesom denne her. Og I kan se, jeg har rigtig gerne vil lave nogle lange stjerner i år. Og jeg synes, de er meget smukke. Det bliver de meget elegante af. Og så har vi lavet nogle mønstre, der ligesom kører rundt. Og her har vi også brugt 2 farver. Og Hanne, du var inde og lagde mærke til noget helt særligt, som gjorde, vi ændrede lidt ved de mønstre. Hvad var det? Det var, at jeg synes, det lignede små englekroppe med vinger. Og så manglede lige et hoved, og så kom der jo nogle små runde cirkler på det. Ja, det blev særligt tydeligt ved guld, ligesom, ikke også? Ja. Ja. Så der er ligesom engle gemt i de her stjerner. Den tredje og sidste gruppe, den har jeg glædet mig til at vise jer. Det er Art Nouveau-gruppen. I den her stjerne, der har jeg været meget inspireret af William Morris, som I måske kender fra hans fantastiske tapeter og stoffer. Det er sådan, man tager udgangspunkt i naturen, og så spejler man den, når man laver smukke mønstre, og man gemmer. Man kan se knopper, man kan se bær, man kan se blade, og måske nogle små fugle. Den er for øvede, og den er fantastisk spændende at lave. De enkelte dele er ikke så vanskelige, så hvis man nu ikke er øvet, hvad kan man så gøre, Hanne? Så kan man vælge at lave, for det første kan man lave en lidt mindre stjerne med 8 takker. Og der har man valgt ud af dekorationselementerne ved nogle af dem. Her er for eksempel sådan en, kan man se den mod din bluse der, Hanne? Den er smuk, ikke? Og I kan se, der er de foldet mod spejlet mod hinanden. Andre kører mønstret rundt. Man kan rigtig lege med det. Men hvis nu det også lige er rigeligt at starte med, hvad så? Så kan man lave diamanter. Det er blandt andet den, der hænger der. Ja. Og det har vi faktisk snakket om i flere år, ikke også? Ja. Og en lidt større en. Ja. Så det er et udsnit af den store stjerne. Ja. Kan jeg vel også lige fortælle om at sætte farver på. Og der har jeg altså igen været inspireret af William Morris og hans smukke farver i tapeter og stoffer. Og det kan I jo også gøre. Vi har valgt nogle her, og de har været spændende at arbejde med, hvor vi ligesom våger at blande lidt frække farver. Men det bliver flot, synes jeg. Synes du ikke, Hanne? Det gør det. Det var vores stjerner for 2021. Jeg håber, I vil nyde det.